Vi vil nu fortælle om en meget anvendt polyestertype, som bedst kendes ved navnet PET. Fremstilling og kemisk opbygning. I modsætning til mange andre plasttyper, som dannes ved additionspolymerisation, hvor flere alkener bindes sammen, og der tilføjes andre reaktanter for at danne polymeren, så dannes polyester ved en reaktion, som kaldes polykondensation. Reaktionen er mellem dikarboxylsyre og diol, og princippet kendes fra almindelige kondensationsreaktioner, f.eks. esterdannelse, hvor en alkohol og en karboxylsyre reagerer, og der dannes ester og vand. Ved fremstillingen af PET, som kan ses i billedet, er der i reaktionen tale om benzen-dikarboxylsyre og etan 1,2 diol. Den ene hydroxidgruppe fra dikarboxylsyren fraspaltes, og sammen med et fraspaltet hydrogenatom fra en af diolens hydroxidgrupper dannes der vand, og af de resterende molekyler PET. Da der stadig er en fri karboxylsyre og hydroxidgruppe fri i hver sin ende, kan denne reaktion fortsætte. PET-molekyler består af en lang kæde, hvor hvert led er dannet af en benzenring med en esterbinding på hver sin side. Og nogle af PET's egenskaber er f.eks. styrke og lave gennemtrængelighed for gasser som dioxygen og carboxdioxid skyldes, at polymerkæderne i PET ligger meget, meget tæt. Vi vil snakke om egenskaberne, og på PET er smeltepunktet mellem 235 til 260 grader, hvilket er et rimelig højt gradtal smeltepunkt for plastik. Og PET-plast, det er meget let genanvendeligt. Det har en stor styrke og stivhed, samt en meget lav vægt. Og så har det gode bæreegenskaber, meget stærkt. Og det er for at gasser, man kan holde det meget tæt, så gasserne ikke kan slippe ud, som i sodavandsflasker. PET-plast er godkendt til kontakt med fødevarer og medicinartikler, og massefylden på PET er 0,9 til 1,4 gram per kubikcentimeter. Ja, så vil jeg snakke lidt om anvendelse. Vi har fundet nogle statistikker fra 2008, som viser, at 5,3 millioner ton plast blev brugt i Europa, men kun ca. 9% blev genbrugt, hvilket selvfølgelig er et alt for lavt tal. Og vi har også fundet frem til, at sodavandsflasker bliver genbrugt, så bliver blandt andet lavet til flistrøjer. Og der går ca. 25 flasker til en flistrøje. Og så 5% af det olieforbrug, det går til plastik, hvilket jo heller ikke er en ret stor del, når man tænker på, hvor meget olie vi bruger. I 1995 brugte Danmark 5.183 tons PET til emballage. Ja.